Mr. Fox, kommer med i en video. Vi var selv kendte engang, jo. Hvad? Du kommer med i en Vi video. var selv kendte i gamle dage, ikke også? Hey. Hej. Jeg har lige fundet ud af, at jeg ikke er tagget endnu. Hvorfor tagger du mig ikke? Hvorfor er der ingen, der tagger mig? Okay, jeg kan ikke lade mig blive tagget. Nå, jeg er tagget. Jeg har ikke mærke til. Du er den eneste, der... Kom så. Jeg... Undskyld, Frida. Men jeg vil nødt til at tage... Nu er der fast! Nej, kom væk! Det kan jeg nok gøre. Åh, gud, nej. Damn. Arthur, kan du lide mine muskler? Ja, tak! Mine muskler. Ja, bro. Det er bare taktik. Okay. Nik, nak, nik. Okay, hvis jeg er helt ærlig, jeg har også selv været det. Ej, hallo, jeg havde hende næsten. Jeg havde hende næsten. Det er ikke et gyserspil, det her. Det er derfor, vi skal skrige. Okay, hvem bliver først tagget? Akkur, det synes jeg også, du skal købe. Det er dig. Okay, køb bananen. Ja. Nej, kan jeg ikke være den, der er sidst tagget, så kan jeg være den første, der tagger folk. Det var sådan lidt elle. Jeg så lort til deres spil. Au, au. Det er mig, der ringer mig. Jeg er den første, der er tagget. Okay, alle sammen. Jeg tagger ikke nogen af jer, fordi jeg vil gerne være sød. Jeg er kun autister. Hvad? Jeg tager dig ikke. Jeg står seriøst her. Jeg vil bare gerne se, om jeg kan branch op i den der. Oh my god. Står vi inden for autisme? Hvad? Så vi inden for autisme? Der er nogen, der... Der er nogen, der står på orange her. Sådan der. Så kan jeg høre, hvis I snakker. Kan Bladman ikke lige tage sig sammen og komme herned, træsko? Bladman, kom nu her, træsko. Jeg ved ikke, hvad fanden du sagde. Kom her. Blad? Blev du prank-callet her forleden med sådan 5 forskellige gutter? Hvad er klokken egentlig? Jeg håber ikke, du har brugt det på en gang. Jeg har ikke engang brugt det endnu. Er der nogen, der lige kan tjekke, hvad klokken er i min menu? Det gider ikke du. Svartpæsen med det. Hvad er klokken? Der må lige lægge mig ned. Den er 7:30. 7:30? Jeg troede, den skulle være 8:30. Nej, er det ikke mere? Det er 8:30, hvad snakker du om? Jeg må lige lægge mig ned. Godt tilbage. Nej, lad os gå dig. Den er sgu da 8:30. 7:30? Nej, det er fordi, at dit ur må sætte bagud på dit quest. Er den det? Aqua, hvis du tager Paris, så kan du godt lide at gunge til mig. Og det fik jeg på video. Den fik jeg også på video. Jeg skulle lige rejse mig. Jeg lægger mig godt tilpas igen. Ved du hvad? Jeg ligger også lige på min seng nu. Fuck det, jeg står lige fødderne op. Tinderbox, det er også en koncert. Man behøver ikke at være single for at tage til Tinderbox. Altså, så jeg kan godt tage til Tinderbox, selvom jeg har en kæreste, ikke? Ja, det er ikke noget med at hugge op med mennesker. Det er sådan noget, hvor Rasmus Sebak, Pitbull... Nå, Pitbull! Autisme! Jeg slår alle pigerne til kassen. Aqua. Hun løb op til mig og viste mig hendes pander. Du guner til Gilly? Godt valg. Ja, hallo, jeg guner til Gilly mindst 3 gange om måneden. Jeg slår... 3 gange om måneden? Lad os se om... Skal vi se om Bubber kan fange mig? Jeg vil se om Bubber kan fange mig. Jeg gav dig en high five. Koncert er kendt for, at piger Kian Rosenberg. Diagnosebær. Det er alle, det er Kian Rosenberg. Nej, vil du vide, hvad jeg hørte, Aqua? Det var lidt for tæt på. Hører du? Jeg hørte diagnose. Diagnose? Diagnose i et eller andet, hvad fanden du sagde. Det fik jeg på video, det der. Børnemælde, du. Oh my god, clip that. Oh my god. Hey, Oh my god, jeg har et videoklip af... mig, når du redigerer det her, klip lige det. Klip. Lortklip. Jeg har et videoklip af Johan, der siger noget. Okay, Aqua, slap Tænker lige nok, jeg er højere af. end dig. Slap lige. Slap af. Du skal bare lige tage en slapper.
Take chill pill. Alle mine venner får lyder, når de irriterer mig. Hvor hyggeligt. Der er den Der er lidt den. lyder. Du er dum. Fuck, det lød bare så confident, det der. Au! Hold op. Jeg ramte min væg. Jeg håber ikke, det er rigtigt, hvad det er, jeg hører. Wow. Vil du sige et eller andet til videoen? Hvad? Sig et eller andet til videoen. Det er ikke sådan, ellers så kommer jeg og bider jeg i en røvhul. Box. Sig noget til videoen. Hvad? Ja, hej. Bladmand, har du noget at sige til videoen? Dårligt spil. Hvad? Har du noget til at sige til YouTube-videoen? Han laver en Jeg ved, hvad det der der, er. som jeg sagde før. Men nu er det Hvor bare. skal vi alle Hvor sammen? man kunne bruge en arm. Pas på alle sammen. Popcorn er meget farlig. Okay, det kan godt Ja. Hvor ramme mange bølger har du? 521, tror jeg. På en god dag kan jeg godt. Ja, jeg er ikke lige ham der Jørgen Jamen, kærlighed. Millioner power i Rise of Kingdoms. Du ved noget? Skal jeg også? Jeg har lige fået 120 millioner. Ja, du er der lige om lidt. Ved du hvad din ene autist siger? Prøv at høre her, din omvendte kranskugle. Kom her, du skal kigge på ham. Hey. Ja, ja. Er det sendt nok? Nå, jeg prøver. Så se, du kan sådan lade den glide igen. Jeg står her og kigger. Ja. Der er en video på min overgangsgruppe. Hey, hvor jeg lalalala. præsenterer. Ej, hallo. Det fik jeg på video. Det bliver min thumbnail. Det bliver min 100% Hvor jeg laver en thumbnail. præsentation om sexsygdomme. Ja. Hvad fuck er det for noget? Gør Lad det. os se, hvad det er, vi venter på. Ej, jeg fik 12. Hvad venter vi egentlig på? Bare til Ej. Ej, det der, du havde et arbejde. Du havde et arbejde. Så vil du vide, hvorfor drengene de er gode til at lave wallrun? Fordi vi onanerer Okay. meget. Du fik mig ud at kigge. Det var så sjovt. Hej, Hvad er det, der bestemt, vi skal gøre? mig. Den kommer hele tiden frem og kommer i vejen. Hvad man kan sgu da. Den kommer i vejen. Føj. Okay. Kig her. Okay, nu tager jeg rent og laver den her motion her. Ej, det er faktisk godt, det der. Se sådan her. Jeg laver rent onani motion. Det er nemt. Ned med pikken sådan her. What the fuck? Okay, nu. Det virker. Okay, lad mig lige prøve. Snibble walls, for at lave det træk. Det virker! Det What er the fuck? sådan, man skal wallrun. Man skal lade som om... Du smider mig ikke ud af verden, vel? På video? Nej, ved hvad, jeg er lidt ligeglad med. Se, hvis du også gør sådan her, Maria, så kan du også bare... Men popcorn, kan du godt komme derop uden Ej, at men kan du godt bruge det 2 der? hænder? Nej, men det kan jeg ikke. Okay? Men kan du gøre det der, hvor du bare sidder stok ved? Nå. What the fuck? Hvordan kan du bare det der? Arm helt ind til kroppen, og stille og roligt, så bevæger du bare lortet ud af. What the Nå, fuck? Det man Ej, det virker Så sgu du da. hele tiden har bevægelse. Åh, du er så god til det der. Ærligt Ja, talt. sådan der. Ej, what the fuck, det virker. Ja, præcis, og det er også en god måde. God damn. Jamen prøv lige på det her. Jeg har ringet på en controller, og det er retard. Altså, det er fandme... Og jeg river din blindtarm ud og svinger den rundt om min hals og hænger mig selv, mand. Hvad gør du? Om det pisser en af. Jeg tager din blindtarm ud. Den her test, Og den kommer aldrig grunden- nogensinde til at virke. Jeg tager... Ved hvad? Aqua, prøv at høre her. Jeg tager din blindtarm ud og hænger den rundt om min hals og hænger mig selv. Bro, Hvad? hvad spiller du egentlig på? PO4. Ja, også folk, der får en til at gøre det her. Hvad ved du? Det er faktisk en trash talk, jeg vil gøre det der. Det er det. Hurtigt. Det er jo Hvad? bare... Hørte du ikke engang, hvad jeg Det er sagde? sådan, VR'en er lavet. Nej. Nå, okay. Hvad jeg sagde var, jeg tager din blindetarm ud, Okay, du er tæt på det der. tager den rundt om halsen på mig selv, og hænger mig selv. Det er seriøst vildt. Okay. Ja, prøv det. Så du er færdig, og jeg er færdig. Jeg tænkte også lige, hvad fuck er det, jeg hører på? I'm gonna take your intestines out and wear it like a dick. Fucking... Iskoldt. Ej, nu stopper det. Jeg tror aldrig, jeg har fået mig selv til at grine så hårdt for det, at jeg er sådan noget. Sådan noget. Jeg tager, I'm gonna take your intestines out and wear it like a helicopter hyena. Rush? Ja? Kan du egentlig godt lave helikopter med... Ånden, jeg kan. What the fuck? Altså, der er mange japanere, der ikke har muligheden for at gøre det. Du ved godt det, ikke også? Hvad? Der er mange fra Japan, der ikke har muligheden for at lave helikopter. Deres weakness, det er ikke at lave helikopter, så de kan imponere deres damer. Fuck, jeg elsker bare den her dag. Japaner egentlig er født med flere debuffs som sort mennesker.
Autisme. Autisme. Kom med. Du tog ikke engang mig. Jeg har ikke autisme. Woohoo! Jeg har sgu da lige taget Jeg skal lave kvild. Nå, folkens. Tak fordi I men, gad at se med på den her video. Vi har lyst til at se mere. Ej, det skal ja, og jeg kan ramme 530 abonnenter. Hold din kæft. Tak fordi I gad at se med, og vi ses næste gang. I næste uge. Autisme. Vi ses i næste uge, så bye bye.